det. Hvad gør den nu? Hvad gør den nu? Dårlig dag. Så er det bakgear. Derop. Du skal stoppe. Er der airbags i den her bil? Nej. Okay. Der eller der? Godt der, men vi skulle også gerne lige have forspørget med. Det ved jeg ikke. Husk at jeg får optaget noget, ikke? Ja, vi skal nok. Vi filmer nu. Vi skal bare lige have Holger væk. Drej lidt. Han har en græsmark ind under skjoldet bagpå. Jeg tror den finder nu, jeg ved ikke om den bliver slået. Nej. Så døde du. Det er som om, at vi skal have hjælp nu. Ja. Du er nede i bag. Der er vort her. Nå, hvad sagde det? Tænk, at det bliver. Sluk lige kameraet. Hvor er Mads henne, ved vi det? Ja, han står ved den der bil og står og roder lidt lige nu. Hvorfor vil han... Ja, det var Mads skulle prøve. Ja. Stop lige. Det der. Så bare fuldt ned. Og så. Ja, så var det godt. Og så ud til højre. Nej, skidt der. Hvad var jeg sgu ellers på vej op, du?
Der var jeg sgu ellers på vej op. Skal den vej der, ikke Mads? Ja. Og så skal du prøve at se, om du kan komme op af sporet. Fordi sporet går direkte hen til højre. Så du skal prøve at se, om du lige kan, når du kommer op over Og båden. lige på højre side af sporet, Ja, men så ikke ind længere mod ud af. kilen, Ja. Men det er uden at køre i vandet. Ja. Men altså, når du kommer op af den knold der, så giver du den bare fuld øre. Hvad? Ja. Altså, du kører lige bare herover. Ja, hvor er det godt. Der er vi nu. Nu sidder det fast. Vi skal derned. Ja, men der er ikke endnu. Nej. Så bare ud. Det er okay, ikke? Den er fri. Bræk den hvide der. Hvad? Bræk den hvide der. Hvad? Lige stoppe, jeg skal lige også. Vi stopper os lige her. Jeg skal jo kigge dem. Ja. Så blev jeg mindre stresset. Det var godt gjort. Bliver du stresset, Jonas? Mindre, sagde jeg. Så mindre stresset.